Nu har jeg ringet til Andreas Hermann, og ja, jeg behøver egentlig ikke at sidde og viske, men man kan ikke lade være med det, fordi Andreas, du sidder lige nu meget, meget tæt på noget rigtig sødt i virkeligheden. Jamen, jeg har sat mig ud i skovkanten, og jeg visker, fordi at lige omkring 80-100 meter væk, der går et rådyr, en rå, med sit nyfødte lam. Og lidt længere væk, der går en buk, det vil sige faren. Og det vil sige, jeg har hele scenariet lige foran mig her. Og jeg visker for, at de ikke skal opdage mig, fordi de er simpelthen så fine at sidde og betragte. Og lad os lige skynde os at sige, at du har ikke jagtgevær med. Altså, det er ikke derfor, du sidder og visker, vel? Nej. Jeg sidder mest bare for at nyde det her syn, fordi det er det, vi kan lige nu. Vi kan komme ud og nyde synet af nyfødte rålam. Og det er jo sådan lidt en speciel historie, fordi rådyret har forlænget drægtighed, kalder man det. Og det betyder faktisk, at de har brunst i august, altså sidst i juli og i august. Men de føder først deres lam 10 måneder senere, her nu i maj måned. Og det er jo noget specielt, fordi at normalt så er pattedyrene jo drægtige et par måneder. Men den er drægtige 10 måneder, og det er sådan en strategi, som er lidt sjov for rådyret. Det er vores mindste hjorteart i Danmark, og den skal bruge en hulens masse energi på både at holde sig i live, men også at lave de her lam. Så derfor har den på et tidspunkt i evolutionen fundet ud af, at det her det er så smartere at gøre med forlænget drægtighed, hvor den har brunst i mens der er masser af mad, hvor den skal lave ægget. Så smelter æg og sædceller sammen, når den er parret, og så går det i dvale. Det går simpelthen i hvile, indtil det bliver nytår, og så begynder det at udvikle sig igen. Og så når der er ved at være masser af mad i naturen igen, så føder den sin lam, og så kan den få mad igen. Og så sparer den på energien hen over vinteren, hvor det er rigtig svært for sådan en lille rådyr at finde noget at spise. Det er jo genialt, men naturen er jo i det hele taget genial, så det er jo helt fantastisk. Andreas, sådan en sød lille Bambi der. Jeg var ude at cykle i skoven i går, og der så jeg simpelthen sådan nu kan jeg ikke lige huske, hvad du sagde, men i hvert fald mor og barn, lad os så sige det sådan, de gik rundt på sådan en græsmark, og derfor stoppede vi op på cyklen og stod og betragtede dem lidt, og de kiggede, altså de registrerede lige, at vi var der, og så græssede de videre, men det er ikke, man skal ikke begynde at bevæge sig tæt på de her, vel? Nej, helst ikke. Altså, vi skal gerne betragte dem på afstand, og det er jo fordi, at lammet, råen og lammet, de hører jo meget sammen nu her, og de er jo dybt afhængige af hinanden. Men moren har også hun skal jo passe på rovdyrene, og det vil sige, hun kan, når hun har født lammet, så sørger hun jo for, at det har det godt, og så bliver det fodret med masser af mælk, og så forlader hun det et sted, hvor hun tror, det er sikkert. Og så går hun ud et andet sted og spiser. Hun går i en afstand, så hun sådan kan kigge hen i området, men hun forlader det for ikke at tiltrække opmærksomhed fra rovdyr. Og det kunne eksempelvis være ræven, som er en af den værste. Men hvis vi mennesker også lige pludselig blander os, så kan der være forstyrrelse. Fordi hun går nemlig tilbage til det og plejer det og giver det mælk. Så længe den ikke kan følge hende, så forlader hun den i mange timer ad gangen. Og når den så om nogle uger kan begynde at følge med, jamen så er det knap så farligt. Rådyret er egentlig også genialt på andre punkter, udover den forlængede drægtighed, så er den også sådan, at når den føder det her lam, så er lammet camouflagefarvet, eller sløret, kan vi kalde det, fordi den er prikket, den er stribet, den har alle de her, som vi kender fra Bambi-filmen. Og det er faktisk, fordi den skal kunne gemme sig i græsset og i bladene. Og så har den en ting med, det er, at den dufter ikke, og den lugter ikke, den afgiver ikke færd. Og det vil sige, så kan den beskytte sig både mod rævens gode syn, men også mod rævens gode lugtesans. Så det gælder sådan set bare om for det her lam at lægge sig stille som overhovedet muligt og vente på, at moren kommer hjem igen. Så det er ikke en forladt, stakkels lille Bambi-unge, man ser, hvis den ligger i noget højt græs, så skal man lade den være, for den er faktisk bare gemt af mor, ikke? Ja, lige nøjagtigt. Den er simpelthen bare forladt af moren, fordi det er den måde, hun bedst passer på det. Så husk kun at kigge, og så gå derfra igen, uden at lave alt for meget forstyrrelse. Andreas, til sidst så skal jeg lige høre, hvis man nu er vandvarer og kommer til at røre ved Bambi her, er der så noget med, at så vil moren ikke have mere med den unge at gøre? Det kan man jo godt risikere, og derfor så skal man også lade den være. Det er klart, at ligger den et sted, hvor den er til fare for sig selv. Altså, skal man nu til at
skal landmanden til at slå hø, så skal man jo prøve at sørge for, at den bliver fjernet. Når landmanden slår hø, så er der nu et meget simpelt trick. Det er, at dagen før, altså hvis nu han ved, at han skal slå onsdag formiddag, der skal han slå græsset, jamen så tirsdag aften, så sætter han nogle pinde ud på den mark, han skal slå, med nogle plastikposer på, eller papirsposer på, så det ligner sådan nogle fugleskramsler. Så vil rådyret gå ind og hente sit lam og fjerne det fra det område, fordi det ser farligt ud. Og så på den måde kan han undgå at komme til at køre det ned med sin traktor og sin slåmaskine. Men ellers så skal man helst lade dem være, og man skal også huske det her med sin hund. Hunden er jo altidens rovdyr og nedstammer fra ulven, og den vil jo helt klart også gerne finde sådan en rovdyr, så den skal altså være snor, og det skal være så husk. Vi må gerne luften i naturen, men den skal være snor, sådan så den ikke kommer til at lave ballade og få tykket i sådan et nytfødt rovdyr. Så. Andreas, jeg vil lade dig sidde med din naturoplevelse der, men tak fordi du ville dele den med os her i radioen. Jamen, tak fordi jeg var med. Det er en fantastisk oplevelse. De sidder her, de går der endnu, og har ikke opdaget, at jeg sidder her og snakker med dig, så det synes jeg er lidt fedt. Det er fantastisk. Rigtig god dag ude i naturen, Andreas. Ja, jo, tak. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.